vi er jo et, et udvalg, som egentlig til, tænker at sprede pilkomsttanken ud i, i, hele Viborg Stift. Og egentlig få, få kontakt mange, mange, forskellige steder, altså knytte en kontakt lokalt i, i Stierne, men egentlig også, at vi er et udvalg, som går frem og arrangerer nogle vandringer, der bliver annonceret, at alle kan, kan komme ind til, som vi laver vandringer et par gange om året forskellige steder i stiftet. Men vi tænker også at komme ud og understøtte de initiativer og de interesser for at arrangere pilgrimsvandringer lokalt, som egentlig allerede findes forskellige steder i Viborg Stift. Enten i form af noget materiale, vi lægger ud på stiftets hjemmeside, men også med råd, hvor man kan ringe til mig som pilgrimspræst, og vi kan tage en snak om, hvordan man griber det andet, arrangere pilgrimsvandring for konfirmander, eller hvis man er en gru gruppe, som gerne vil, vil lave nogle jævnlige vandringer, et, et, et sted man holder af og vil gå en pilgrimsvandring, og hvordan kan man gri gribe det an med at sætte det i gang? Og der, der har vi noget erfaringer med, at der er nogen fra, fra udvalget, som er kommet ud og øh, hjulpet øh, med, at, med at sætte nogle initiativer i gang. Så på den måde tænker vi egentlig at understøtte øh, Viborg øh, øh, som flø altså bobler ude rundt omkring i, i hele Viborg stift.